Velkommen til Bagom Jeg ville ønske, redigeringen. I den her video vil jeg komme ind på greenscreen optagelser, fiksning af støj, jeg vil snakke lidt om bryster, og nej, det var ikke en joke, og så vil der komme lidt stabilisering og lidt farvelægning, og ja, se videoen, så finder du ud af resten. Men lad os starte med greenscreen. Der er 3 deciderede greenscreen klip i Jeg ville ønske. Det her med Thomas Bjerre, som spiller Alex's far, har vi filmet på greenscreen, fordi vi simpelthen ikke havde juletræet, da vi skulle filme optagelsen. Og de andre 2 klip er filmet på greenscreen, fordi det var lettere. I det afsluttende klip er det på grund af dynamisk rækkevidde, og i det andet klip er det på grund af pladsmangel. Men ja, med hensyn til det her klip, der har jeg lavet den her optagelse af fjernsynet, hvor det er slukket. Jeg har været ude og optage rådhusuret, men eftersom klokken ikke lige var det skulle være, så har jeg flyttet lidt på viserne digitalt. Jeg har sat optagelsen oven på førnævnte optagelse og matchet farverne, taget en optagelse af Mark og Augusta og sat den over fjernsynet som en refleksion, spejlvendt den, sat den i stor kontrast, skruet ned for farver og sat den ud af fokus. Herpå har jeg tilføjet lidt tv-genskin, et logo op i toppen og gjort det hele meget mere gennemsigtigt, hvilket så udgør selve fjernsynet og refleksionsdelen af den. Okay, til slut har jeg taget en optagelse af Mark og Augusta på greenscreen, flyttet på dem, så de stod, hvor jeg ville have dem, kigget alt det grønne væk og sat dem ud af fokus, tilføjet den forrige sammenklipning og sat en smule color grading på, og færdig. Det her klip er en sammenblanding af 3 klip. Først et klip af juletræet af baggrunden, så et klip af Thomas foran en greenscreen, og så et klip af Mark, der tager imod gaven. Så vi fjerner det grønne fra optagelserne, klipper Marks optagelse til, placerer dem over hinanden, og herpå er det så bare et spørgsmål om at color correcte, altså at matche farverne. Og til sidst selvfølgelig en color grade. Færdig. Med hensyn til den sidste greenscreen optagelse har den fået samme tur som alt det andet. Den eneste undtagelse er, at jeg i den her optagelse af min have har fjernet en flagstang, men ellers så er det bare simpel sammenblanding af optagelserne, haven, nytårsfyrværkeri og Mark og Augusta på greenscreen. Det giver sådan et resultat her, og i den endelige film er diverse elementer så bare sat lidt ud af fokus. Faktisk ret simpelt, også selvom vi har gået hurtigt over det. I denne her scene, hvor figurerne Alex og Caroline sidder og snakker sammen, filmede jeg originalt ikke det her klip, hvor Caroline ikke kan se, hvad Alex han skriver. Så da Mark og jeg er sammen en dag, filmede vi lige det her klip. Men klippet ser tomt ud, hvis man ikke kan se Caroline er til stede, så brysterne er en separat optagelse, der er blevet sat ind ovenpå. Augusta, som spiller Caroline, havde allerede færdiggjort alle sine optagelser til filmen, og det virker lidt underligt at bede hende om at komme ud for at filme hendes bryster på en green screen. Så det du ser her er ikke en piges bryster. Haha. Klamme mennesker, der fabber til at skulder. Hvis ikke du kunne se det, så var det en skulder, der var stand inden for brysterne. Så vil du også lige forklare folket derude, hvad det er, vi har gang i. Vi er i gang med at lave falske bryster. Så når I sidder og fabber derude, ikke også? Og vi bagefter lige kommer frem med, hvad det var. Jeg tror ikke, I har det så godt med. Over på brystet. Og de falske bryster er selvfølgelig skulderen. Jeg tror altså ikke, den fungerer, Mark. Den er for mørk, eller for behåret, eller hvad man skal sige. Hvad vil jeg gøre? Det er også for kantet. Jeg vil gerne have noget bryster. Jeg er meget insisterende, det ved jeg ikke, om du kan mærke. Det virker bare ikke rigtig så. Nej. Jeg vil være bryster. Jeg tror sgu ikke helt, den fungerer, Mark. Desværre. Ej, det kunne også være sjovt. Det fungerede ikke med Marks skulder som brysterne, så det endte med at blive en af mine skuldre, og så sammen med en finger og en rød skjorte. Neat Video er et plugin, som kan bruges i alle de store redigeringsprogrammer. Det fikser noise og grain, eller som det hedder på dansk, støj og kornethed i videooptagelser, og kan få et billede, der ser sådan her ud, til at se sådan her ud. I den originale version lægger specielt mærke til kvaliteten ved billedet her, her og her, og se så hvad der sker, når Neat Video bliver lagt på. Så det er et plugin, der virkelig kan redde en optagelse. Jeg købte det originalt til I en verden, hvor alle mænd er ens, hvor jeg havde en greenscreen optagelse af Josefine, som ikke fungerede som den var på grund af for lidt lys, og dermed for meget støj. Men med Neat Video på kunne jeg kigge det grønne ud ordentligt og få den her optagelse i stedet for. Så de $100, som det koster, er godt givet ud. Det er et engangsbeløb, og jeg har brugt pluginet til det meste af Jeg vil ønske, og det er specielt en lifesaver, når vi snakker udendørs optagelser, mens det er mørkt, og når man ikke har mulighed for at belyse sine optagelser med nok lys. Så det kan varmt anbefales at købe det, hvis du laver nogen form for optaget videoproduktioner og er seriøs omkring det. Okay, lad os snakke lidt om Warp Stabilizer. En rigtig fed feature i nogle af Adobes produkter, som gør at optagelser, der ser sådan her ud, kan blive stabiliseret til at se sådan her ud. Jeg har brugt Warp Stabilizer i omkring 30 klip, og det er så lækkert ikke at skulle bekymre sig om kameraet lige hopper en smule under optagelsen, fordi jeg kan jo bare sætte det her Warp Stabilizer på bagefter.
Ikke alle resultater er helt ideelle, men det er som regel på grund af, at optagelsen ikke er helt ideel, mildest talt. Men det er bedre end ingenting. Og Karoline, værsgo! Noget af det sidste, der skal laves til en film, er farvelægningen. Jeg har givet den her film en meget standardagtig farvelægning, så jeg vil ikke snakke så meget om den, men bare lige pointere, at visse steder har farverne ændret sig meget lidt fra det originale til det færdige produkt, og i andre optagelser har jeg ændret det mere markant fra det originale til det færdige produkt. Så her er lige et par eksempler. En af grundene til, at nogle af de her eksempler har ændret så meget udseende, er på grund af en fejlagtig hvid balance, men det snakker jeg meget mere om i videoen, der omhandler alle de problemer, der har været undervejs i produktionen. Eftersom du er nået til vejs ende i den her video her, kan jeg kun konkludere, at du elsker ekstra materiale. Så sørg nu for at få tjekket alt det andet ud, og så eventuelt subscribe til os, hvis du kan lide det. Skriv en kommentar, like videoen, og så vil du virkelig hjælpe os. På forhånd tak.